Hej, jeg hedder Pia Lykke. Jeg har udviklet serien By Lykke, som består af en creme og en lotion. Det er en serie på 2 stykker pt, men der er flere på vej. Meningen med de 2, jeg har udviklet, det er at bruge dem som en grundcreme. Her er By Lykke, og det er en creme, og den bruger jeg dagligt i mit ansigt. Jeg er 51 år, og jeg har brug for fugt, og det er det, den her den giver. Der er masser af olie i, og så er der kolostrum. Kolostrum, det er næring til hudens celler, sådan at jeg bevarer min hud så ung, som jeg nu kan. Selvfølgelig vil der komme aldringstegn, det er helt naturligt, men på den her måde kan jeg være med til at forebygge og rette lidt op på de skader, som sol og forurening og andre ting, de giver. Den måde, jeg gør det på, det er, at jeg tager en lille smule i min hånd, og så har jeg nogle forskellige olier, og her er en, jeg selv har blandet. Men om morgenen, der bruger jeg den her rosehip oil, fordi den indeholder nogle vitaminer, som jeg gerne vil have ekstra af. Selvom de også findes i kolostrum, så er det en anden måde at få den på, eller så får jeg bare noget ekstra. Jeg putter bare et sprøjt på, blander i mine hænder her, og så ellers ind i hele ansigtet. Der er ikke noget med, at man skal have en speciel ens øjenomgivelser og så videre. Den her, den bruger jeg, cremen bruger jeg til hele kroppen. Til hænderne, der kan jeg godt lide, jeg har en rigtig lækker jojobaolie. Også bare et enkelt sprøjt af den, blander det, og så er det super nemt at smøre ud, og det trænger ind i huden lige med det samme. Huden den opsuger det simpelthen, og sørger for at få smurt godt ned på halsen, så alderstegnene ikke viser sig der meget hurtigere end i ansigtet. Tak fordi du kiggede med.